Ja, flot. Ud med hænderne, balancen. Hug hans ben, hvis det går galt. Begge hænder på en hånd. Begge hænder på en hånd. Du ved lige, hvad du skal gøre her. Ja. Igen. Igen, fars. Begge hænder på en hånd. Det er her, du er kongen, fars. Godt, det der. Forstyr hans hoved lidt, lige præcis. Tryk en albu ned i hovedet på ham. Tag den triangle. Du holder den arm. Du holder den arm. Skub hans ben væk. Skub hans ben væk. Du kan godt angribe armbar derfra. Du kan godt angribe armbar derfra. Okay, kom op. Passer. Skub på hans knæ i stedet for. Med dine højre hånd. Ja, lige præcis. Skub. Hele tiden arbejde mod knæene. Flot, Farse. Stærkt. Underhook. Godt arbejde, det der, Farse. Helt rundt på ryggen. Ja, lige præcis, Farse. Den kommer nu. Okay, godt. Så kører vi serien her. Sæt dig op på hans hoved. Så kører vi serien her. Nu kører vi nu out. Det er godt det der, faktisk. Koble. Han kommer til at forsvare sig. Okay? Så giv dig god tid. Du ved, hvad du skal gøre, når han forsvarer sig. Så bliv ved med at sidde. Yes. Lad ham fange gard. Du er ikke træt, Farse. Kom nu. Sæt dig op. Kig op i loftet. Pas på dine arme nu. Hold dine albuer tæt. Godt det der, yes. Nu ved du, hvad du skal. Ikke bare passere hovedløst. Ud igen. Træk vejret side til side. Træk vejret, ja. Det er god tid. Det er knæene, bare. Fødderne er lige meget. Det er stærkt det der, faktisk. Hele tiden kontrollerer de biceps. Maven frem, hagen op. Helt op. Pas på triangle. 2-1. Helt sikkert. Meanwhile in football. Hop ud. Træk dig ud. Træk dig ud, far. Træk dig helt ud. Træk.